Vi har nu haft tre forskellige roomies brune, og det viser, at ingen af dem er perfekt for os. Ingen gang vores gode veninde Louise. Nej, altså helt ærligt. Enten så er det ikke passet ind, eller også har det skabt splid imellem os. Så vi er altså stadig på jagt efter en ny roomie. Vi ved bare ikke lige, hvordan vi skal finde. Hvad fanden gør vi? Jeg ved det virkelig ikke. Nej. Vi bliver nødt til at finde på et eller andet. Altså, vi skal have en ny roomie. Ja, men hvordan skal vi gøre det? Altså, det er gået så dårligt af de andre gange. Ja. Vi bliver nødt til at finde på en anderledes måde at ja, finde en ny roomie på. Hvad kunne det være? Hvad hvis vi lavede et Facebook-opslag? Nå ja. Og så skrev, at vi ser en ny roomie, og folk så skulle sende en video ind. Pisse fed idé! Hvor de fortæller om sig selv og sådan noget. Ej, det gør vi. Skal vi gøre det? Jo. Vi kom frem til, at det var oplagt ligesom, at bruge vores sociale medier til at, at finde en ny roomie. Ja. Så vi skrev et Facebook-opslag og bad folk om ligesom, at sende videoer ind, hvor de fortalte om sig selv. Så det var ligesom sådan en slags videoansøgning. Ja, det kan vi godt se. Lad os komme i gang. Hej Signe og Helena, jeg hedder Rasmus, og I kender mig jo nok godt som Rasmus Brohave. Så hvorfor I egentlig skal vælge mig som roomie, det ved I nok godt, fordi jeg er Rasmus Brohave. Og det må sådan set være salgstalen nok i sig selv. Jeg er Rasmus Brohave, og det er salgstalen nok. Så prøv at høre, vælg nu bare mig, sådan så I kan altså, få Danmarks bedste YouTuber som roomie. Var det det? Var det det? Altså, hvad kan han byde på? Altså, Brohaves ansøgning, den var godt nok tam. Altså, hvad sker der? Bare fordi han hedder Rasmus Brohave, det er jo ikke... Nej. Ikke nok i sig selv, hvad? Nej, skal jeg også gå ned i Netto og sige, at jeg vil godt have den her gratis, fordi jeg er Helena? Det går. Det går simpelthen ikke. Nå, girlies. Nu vil jeg fortælle, hvorfor jeg skal være roomie. Og det synes jeg, fordi... For det første, så er jeg 14 år gammel, så jeg har mega godt styr på huslige pligter, og... Jeg kan jeg køre bil om nogle år, så det kan I ligesom ikke bruge til noget. Køre bil om nogle år? Hvis jeg bruger, at jeg kan køre bil nu? Ja. Men i hvert fald, så vil jeg sgu bare gerne, jeg vil bare gerne væk. Så jeg tænker, at det er en oplagt mulighed for at bo sammen med jer. Nu er væk? Hvis jeg er væk? Måske skal hun tage en snak med sin far. Ja, det tror jeg også. Altså, Victoria, hun er lige lidt for ung. Ja. Altså, 14 år, det går ikke. Nej, det går ikke. Vent. Er det Emil? Det er Emil. Ej. Hvad? Det gik jo ikke sidst. Nej, og han har da fået en lejlighed i Frederiksberg. Ja. Signe og Helena, I bliver nødt til at hjælpe mig, fordi at, kan I huske den lejlighed, som det var, jeg havde fået på Frederiksberg? Ja, det er gået lidt galt, så jeg bliver nødt til at flytte ud. Så jeg vil høre eventuelt, om jeg kunne måske flytte tilbage ind sammen med jer. Jeg skal nok love, at det bliver hyggeligt. Kan I please hjælpe mig med det her? Please? Nej. Man går ikke tilbage til en fuser. Nej, det gør det gør man virkelig ikke. Altså, Emil han sendte også en video. Og han bedte om at komme tilbage. Ja. Men altså, det kan han ikke. Altså, han kan ikke bare tro, at han kan komme tilbage, bare fordi han blev smidt ud af sin nye lejlighed. Nej. Altså, sidst vi havde ham boende, det gik ikke godt. Altså, så. Det går ikke. Hej. Hejsa. Jeg kan godt tænke mig at være roomie, fordi at jeg har altid godt drømt om at sådan bo sammen med nogle tøser, så kan vi lægge hinandens makeup, som I kan se, så er jeg rigtig god til at lægge makeup, så det kan jeg sagtens lige fikse på jer. Jeg har set jeres videoer, hvor dårlige I er til det. Nå, hvor dårlige vi er til det. Hvad Rita I selv? Så det kan jeg sagtens gøre. Tro mig, I har mere brug for mig, end jeg har brug for jer. Så vælg mig! Vi har mere brug for Rita, end hun har brug for os. Hvad er det for noget at sige? Det synes jeg var bare lidt tavligt. Hvis vi er dårlige til at lægge makeup? Ja. Rita hun synes jo, at vi er dårlige til at lægge makeup, og jeg ved ikke hvad. Ja. Altså, jeg tror ikke, det er måden at lave en god ansøgning på og kritisere os. Hej, mit navn er Morten. Jeg fik at vide af min kæreste Rita, at jeg skulle sende sådan en her video og sige, at Rita er et rigtig godt valg, og jeg anbefaler en. Vildt meget, at I vælger hende. Please hjælp mig, jeg vil væk herfra.
Jeg ved ikke, hvad hun mener. Det var mærkeligt. What? Der er nok lidt knas i Ritas og Mortens forhold, siden at Rita ligefrem vil flygte. Eller hvad var det, hun ville? Det ved jeg. Hun ville bare væk derfra, ja. Altså, så jeg tror da, hvis nok lige de har noget at snakke igennem, det tror jeg også. Ja. Vi gider altså ikke være inde, når det drejer mig. Det må de klare selv. Nå. Det ser ud til, at der kun er en tilbage nu. Nej. Det har bare at være nødvendigt. Ja. Hej Pia, mit navn er Julia, og jeg synes, at I skal vælge mig som roomie, fordi jeg for det første er virkelig renlig. Jeg kan godt lide at have et rent space, og med undtagelse af toiletterne, så kan jeg faktisk også godt lide at gøre rent. Lide at gøre rent? Check. Ja tak. Og så kan jeg også rigtig godt lide at lave mad. Det er så bare vegetarisk det hele, så det håber I er op for. Det er i hvert fald lidt anderledes, men jeg er altid frisk på at lave mad. Vegetarisk? Alt sammen. Og så tror jeg egentlig også bare, at vi kunne have det mega, mega grinerne sammen. Hver gang jeg hører How Deep Is Your Love, så får jeg jeres stemmer i hovedet. Så jeg tænker faktisk, at vi godt kunne lave sådan nogle gode danser rundt i undertøjsparties og høre den sang. I guess. Men vi ses! Det var jo alt sammen godt. Udover at hun så laver vegetarisk. Altså, Jule Sofia, hun var jo oplagt at vælge som vores roomie. Men det veganske der, det går ikke. Nej. Der er bare et eller andet med dem alle sammen, der bare ikke kan fungere. Ja. Er det bare os, der er mærkelige og for sarte, eller? Det ved jeg ikke, måske. Hvad gør vi nu? Altså, nu har vi brugt de sociale medier, hvad skal vi så gøre? Altså, skal vi ty til gammeldags metoder eller noget? Det er lige før. Altså, jeg tror, vi skal ud og finde nogen, som er anderledes, som ikke er på de sociale medier. Det kan godt være. Der må være en for os. Det tænker jeg. Selvfølgelig er der det. Men altså, nu må vi jo finde på noget nyt. Ja. Det viste sig jo så, at der ikke rigtig var nogen af de der videoansøgninger, som bare var spot on. Altså, der var noget med alle sammen, der bare ikke ville fungere. Ja. Så vi måtte ligesom finde ud af at gøre noget andet. Ja. Efter at finde den perfekte roomie. Ja. Altså, vi troede, at vi kunne finde den perfekte roomie i blandt videooptagelserne eller videoansøgningerne, men det viste sig, at der var ikke nogen. Så nu er vi altså tid til gammeldags metoder, de gode gamle, eller de gode gamle flyers og plakater. Så lad os håbe, at det hjælper. Ja, vi håber, at der er en eller anden derude, der får øje på vores flyers og tænker, dem der, dem kontakter jeg lige. Ja. Heller ikke skrevet. Jeg forstår det ikke. Det er altså lang tid siden, vi har gået ud med flyers. Kan du ikke tjekke mailen? Nå jo. Intet. Er der ikke nogen, der gider være vores roomie, eller hvad? Håber det ikke. Ej, er der ikke nogen, der ringer? Tag den. Hallo? Nej, jeg er ikke interesseret i at skifte abonnement. Nej, jeg har TDC, så... Okay, hej. Hvad så? Det var bare en sælger. Typisk. Ja, vi har været ude og delt flyers ud, og vi har ventet i rigtig lang tid på, på nogle opkald og nogle mails. Der er gået et par dage nu. Der er intet kommet. Ingen svar. Så ja, nu ved vi ikke helt, hvad vi skal gøre. Jeg tror bare, at det er et tegn på Gud om, at ja, vi skal ikke have nogen roomie. Jeg tror bare, at vi har indset, at alt det her roomie-hejs her, det har kun skabt drama, og vi er blevet splittet ad, og
eller blevet uvenner med den roomie, der har været her, det fungerer altså bare ikke. Nej. Altså, jeg tror bare, at vi må acceptere, at der er ikke nogen perfekt uden for os, at vi bare er bedst sammen. Mm. Jeg tror bare, at vi er kommet frem til, at der ikke er nogen perfekt roomie for os. Nej. Der er ikke nogen, der skal komme og ødelægge det venskab, vi har. Vi kan bedst sammen, og ja, det skal vi ikke ødelægge. Ja. Vores venskab, det er godt, og det skal bare blive ved med at være sådan.